Jeg er død i 41 minutter, og så bliver jeg lagt i kunstig koma. Science! Velkommen til Science Level 6 om lyn! Jonathan Richter, hvad skete der den dag, du blev ramt af lynet? Det var rigtig, rigtig mange år siden, men jeg spiller den her kamp, og i løbet af anden halvleg, så begynder det bare at regne helt vildt. Lidt ligesom man ser måske i troper eller andre steder, hvor det er så vildt, at det ligesom bare er himlen, der åbner sig. Og så er der jo de her kæmpe lysmaster, hvor at lyset skinner ned på regnen, så man kan bare se alt det her vand. Og så lige pludselig lyder der så bare et kæmpe brag. Når vand bliver varmet op, ja, så begynder det at dampe, og du kan måske se, hvordan dampen stiger op her. Ja. Og det stiger op i atmosfæren og bliver til skyer. Inde i en sky, der sidder de her vandmolekyler. Ja. Og vandmolekyler, de er elektrisk ladet. Der er et iltatom, som er negativt ladet, og to brintatomer, der er positivt ladet. De sidder og gnider med hinanden. Og det giver statisk elektricitet. Så hvis du lige vil puste en ballon op for mig, helt sikkert, så tager jeg den her, den lysrøde. Og classic, den er gået i stykker. Men jeg tager bare en til. Jeg er helt svimmel her. Ja. Fedt. Så ja, vandmolekylerne, de sidder og gnubber mod hinanden. Og de danner statisk elektricitet. Det kender vi fra, når vi gnubber en ballon. For eksempel på armhårene. Og når den her elektricitet er opbygget, så på et eller andet tidspunkt, så sker der måske en forandring i vejret. Ja. Det kan være varm luft møder kold luft. Og så udløses elektriciteten, og lynet slår ned. Ja. Bum! Når du har fået nye sko, ja, og går og slæber, ja, lidt med fødderne, er lidt street, og så lige pludselig tager man fat i et dørhåndtag. Ja, så får man sådan fed. Ja. Det er præcis det samme, der sker, når vi laver lyn. Det er bare meget større, og derfor meget vildere. Så er vi tilbage på Hvidovre stadion, og så slår lynet ned, og hvad sker der så? Jeg er oppe i en hovedstødsduel, og så slår lynet ned i mig. De mennesker omkring mig på banen, de falder om. Men så rejser jeg hurtigt op igen og løber ind under stadion. Undtagen mig, jeg bliver liggende, og heldigvis for mig, så er der nogen, der skynder sig ind og begynder at give mig hjertemassage, for jeg ligger død. Jeg er helt død. Altså, du dør? Jeg dør. Jeg er død i 41 minutter. Wow! Når lynet slår ned, så danner de sådan nogle mønstre på himlen. Og det, ja, kan man ikke umiddelbart se, men det er nogen, der har filmet. Okay. Vi har nemlig nogle kollegaer, kan man kalde det, slow-mo guys, som filmer ting med ultra slow. Det skal vi lige se. Ja. Så nu finder jeg lige... Det ser så fedt ud. Ja, det ser så vildt ud. Og man kan bare se, hvordan lynet forgrener sig ned. Ja. Og så finder det et kontaktpunkt, og så slår det ned. Når lynene kommer fra skyen, fra himlen, så forgrener de sig ned over himlen, ned over horisonten, og så finder de et kontaktpunkt og slår ned i. Ja. Og det er typisk høje ting, ja, høje strukturer. Men var du den højeste på den fodboldbane? Jeg var oppe i en hovedstødsduel, så jeg var måske den højeste på banen af spillerne. Men der var alle de her lysmaster og sådan noget, som egentlig var sådan nogle lynafledere. Så der er ingen, der rigtig kan forklare, hvorfor det lige skulle ramme mig. Typisk så slår lyn også ned i træer. Ja. Og det er faktisk sket her i Uniparken, i Universitetsparken, altså her i Aarhus. Ja, lige, ja, altså lige her. Det har vi faktisk også en optagelse af. Prøv at se her. Han sidder bare og studerer og, ja, nørder helt igennem, og så det tordner lidt. Jeg åbner lige vinduet. Hvad sker der? Ej, hvor er det sindssygt. Og lynet slår ned i et træ, og det træ hedder nu lyneen. Og det skal vi ud og opleve. Okay. Det er tid til Far Out. Goddag alle sammen. Velkommen til Far Out. I dag skal vi se på, hvad der sker, når et træ bliver ramt af et lyn. Hvis man kigger på det her egetræ her, kigger op ad det, så ser det jo faktisk ud som om, det er et egetræ i sin bedste alder, der virkelig bare har det rigtig godt. Hvis man lige går her på den anden side, så er verden lidt anderledes. Det her træ her, det var det, der blev ramt af lynet. Og den her splint, den lille søde splint, jeg har taget med her, den har altså siddet her. Sådan et lyn, det kan være mellem 15.000 og 30.000 grader varmt. Det er mere end 5 gange så varmt, som det er på solens overflade, som i øvrigt er ret varmt, skulle jeg sige. Helt utrolig mange volt, helt utrolig mange ampere, der er virkelig smæk på. Heldigvis så var det kun et kvart sekund, men det var altså nok til at splitte det her træ rimelig godt og grundigt ad. Træet har altså fået sådan en skade her, hvor barken simpelthen er fuldkommen splintret. Helt nede fra jorden og hele vejen op i toppen. Barken den er altså blevet flået af hele vejen rundt. Der lyder det altså hult, når man banker på det. Det er dem, der bor nogen derinde. Og det er jo altså ikke sundt, vel, når man sådan kan stikke hele hånden herinde bagved. Man kan også godt se, hvordan der allerede nu er masser af svampevækst her på oversiden eller på forsiden af træet. Det er helt sikkert ikke sundt for træet. Og sådan et egetræ her med sådan et sår, det bliver et fantastisk levested for biller, svampe og fugle og alt muligt andet godt. Så sådan ser det ud, når et egetræ bliver ramt af lynet. Nogle vilde videoer, der bliver vist i dag. Det, der var så vildt ved det træ, det er jo, at det bliver jo splittet ad. Og så kommer der sådan en splint ud. Kæmpe splint, der er blevet flået ud af træet. Og barken er hoppet, altså simpelthen hoppet af. Ja. Det er sådan, det er simpelthen så vildt. Og når man så ser, hvad et lyn ligesom kan gøre ved et træ, altså på den måde, nærmest kløve træet, og barken hopper af, og vi får slået de her store splinter af. Ja. Så det er jo helt vanvittigt, at mennesker kan overleve, og at du har overlevet at blive ramt af lynet. Nu har vi fundet Bro frem, så vi kan prøve at forstå, hvad der egentlig skete med Jonathans krop, der havde blevet ramt af lynet. Der er to måder, man kan blive ramt af lynet på. Der er indirekte, hvor det rammer ved siden af, og man sådan får trykbølgen, og så direkte, hvor man får den lige ned. Ja. Og du blev ramt direkte heroppe i nakken, skulderen. Det er det, de kloge mennesker siger, altså lægerne og sådan noget. De kan ikke sige det 100%. Ja, og det der sker, der er kortslutter, som de siger, hjertet går bare og stopper. Så hjertet har vi her, og det stopper simpelthen, ligesom man slukker på en computer. Ja, præcis. Og så går du i... Så det der sker, det er, det stopper, og jeg ligger død der i 41 minutter. Og så bliver jeg lagt i kunstig koma, hvor de så arbejder med mig. Og der får jeg det, der hedder et kompartmentsyndrom. Så de bliver nødt til at spalte mig, som skærer mig op. Og det gør de så i maven, hvor de tager så alle mine tarme. Wow, vent lidt. Ja. Altså, skærer de dig op? Ja, de skærer mig op her. Nu har vi Bro her. Ja. De skærer mig op, og så tager de egentlig alle mine organer her. Tager de lige ud og lægger i en pose her. Og så har de fikset sådan en lynlås og lukker mig igen, fordi der ikke kan komme bakterier ind i kroppen på dem. Det lyder lidt ligesom en forstuvning, så masse væske, og så hæver man ligesom op. Ja, det er sådan, jeg har fået at vide, at man bedst kan forklare kompartmentsyndrom. Det er lidt ligesom, at ens krop får et kæmpe slag, og så hæver ens krop op, ligesom en forstuvning, og så bliver man nødt til at få den her væske ud af kroppen. Det er helt vanvittigt. Ja. Så du er lagt i kunstig koma, og det er for at hjælpe din krop. Ja. Og så skærer de dig op og tager dine organer ud og ligger i en pose, så de kan overleve organerne. I den proces, så jeg tror det er tyndtarmen, den er faktisk ved at gå i forrådnelse, så de bliver nødt til at skære en meter af tyndtarmen, fordi den er gået i forrådnelse. Tyndtarmen, det er den, der ligger her, og det er der, alle næringsstofferne bliver optaget ind i kroppen. Og den, altså, 1 meter, det er ret meget, fordi sådan en tyndtarm, den er cirka en 6 meter lang, så du har så 5 meter tilbage. Ja. Men du kan jo godt optage næring, altså du spiser jo fint. Ja, jeg har det fedt. Så ja, du har det fedt, så det virker jo. Ja. På forsiden af din bog her, der er jo et fedt billede, synes jeg. Men man kan jo også se, at du mangler det nederste af venstre ben. Ja. Er det på grund af, at lynet ligesom har taget det, eller hvad man skal sige? Nej, det er på grund af den her kompartmentsyndrom. Hvor de bliver nødt til at få væsken ud af kroppen. Det, der skete, det var, at de også skar nogle sener over, som gjorde, at jeg ikke fik blod ned, og derfor gik mit ben i forrørelse, og så blev de nødt til at skære det væk. Så det blev ikke sådan sprængt væk af lynet eller et eller andet crazy? Nej, desværre. Det kunne ellers være sejt. Hvis du nu sidder derude og er bange for at blive ramt af lynet, så skal du vide, at det er virkelig, virkelig, virkelig sjældent. Og helt usandsynligt. Det var jo, altså... Du var den eneste på den fodboldbane, der bliver ramt af det lyn. Ja. På verdensplan, der er 2.000 mennesker om året, der dør og bliver ramt af lynet. Men så skal man lige huske på, vi er næsten 8 milliarder mennesker. Til sammenligning, så er der 80 mennesker, der bliver angrebet af en haj. Så det er mere sandsynligt at dø af at blive ramt af lynet, end det er at blive angrebet af en haj. Men det er virkelig også usandsynligt at blive angrebet af en haj. Det er mindre end én person om året i Danmark, der dør af at blive ramt af et lyn. Til sammenligning så er der 100-150 mennesker, der faktisk bliver lotto-millionærer. Så der er større sandsynlighed for at blive lotto-millionær, end at dø af at blive ramt af lynet. Det synes jeg er helt vanvittigt. Og så samtidig, hvis man dør, så kan man faktisk godt overleve alligevel. Ja, det er du jo et bevis på. Har du egentlig mødt andre, der er blevet ramt af lynet? Ja, jeg har faktisk mødt en ude i det genoptræningscenter, jeg var for mange år siden, som også blev ramt. Men han blev så ramt af et sidelyn, så det var slet ikke de samme med en. Og der kom faktisk rygter om, at hans far havde vundet i lotto. Hvad er det sejeste ved lyn? Det er, at det er et naturfænomen, tror jeg. Altså det der med, at det er naturen, der skaber det. Noget, som er både virkelig, virkelig farligt, men også bare virkelig, virkelig fascinerende. Og så går jeg jo herfra som Superman og føler, at jeg skal overleve et lyn. Ja. Virkelig, virkelig sejt. Det er mega sejt, det er mega sejt. Her på Science, der rater vi jo vores emner på Science-meter. Så lad os gå og gøre det. Lad os gøre det. Ja, tag en ballon med. Ja. Så er vi landet over ved Science-meter. I sidste uge satte Anders Theodor Sten her. Ja. Og nu får du jo lyn. Yes. Så vi sætter den her. Prøver vi det teknisk. Der, sådan der. Tusind tak, fordi du kom, Jonathan. Husk at like og abonnere på vores kanal. Og så se med næste gang, hvor vi skal opleve endnu et emne. Hej hej.